Mathias, hvor fanden bliver du af? Hvad siger han? Vi står i fucking Hillerød. Jeg står med hele holdet, og vi skal skyde teaser. Jeg sagde til dig i går, du skulle lade mig til byen, for at vide, du har brækket dig på Molly, og jeg ved ikke hvad. Men hvis det ikke kommer, så må vi bare tage det ud af ham. Så må vi droppe teaseren. Nej, vi kan ikke droppe teaseren. Så må vi lave den også to. Okay. I tager og pakker jeres ting, læser jeres heste og skubber af herfra. Det er nu! Vi skulle lave en film. Jeg rager mig en skid! Afsted! Hvad fuck laver du, Palle? Velkommen lige med. Ja, jeg kommer lige med. Stopper mig fra!